Vi har om muskelkontraktion. Munk, Malte og Alex. Vi kan her se sarkolemmaen. Den indeholder proteiner, som har betydning for overførslen af kraften fra muskelfiberen til muskelhinder og sener. Vi har her T-rørene. De har stor betydning for spredning af aktionspotentiale fra cellens overflade til det centrale af cellen. Vi har her det sarkoplasmatiske reticulum, der ligger rundt om hver eneste fibril, myofibril. Vi har her mitokondrier, som er cellens energikilde. Det er også der bliver lavet respiration. Vi har her en myofibril. Det er nogle tynde cylinderformede strukturer, der strækker sig fra den ene ende af fiberen til den anden ende. Inden i den har vi myofilamenter. Det er tynde tråde i myofibrilerne, som er opbygget af proteiner. Og til sidst har vi kapillærer. Det er en blodåre, som transporterer blod gennem musklerne og giver næring. Her kan vi se, hvordan en bicepsmuskel kontraherer. Det sker ved, at aktinfilamenterne bliver trykket ind mod M-linjen, som ses her, ved hjælp af myosinfilamenterne, som trækker aktinfilamenterne, som sidder fast på Z-linjen, ind mod M-linjen. Vi kommer mere ind på tværsbrogdannelsen senere. Og når man snakker om, at musklerne de skal aktiveres, så har man det motoristiske nervesystem, som kommer fra hjernen af, der bliver sendt ud via den nervebanen her, som kobler sig til musklen, som man kan se. Det der sker, det er, at vi har vores præsynaptiske hoved her, hvor at vesiklerne, også aktionspotentialet, det bliver sendt ned med noget acetylkolin i. Aktionspotentialet aktiverer den her CA2+ kanal, som gør, at CA2 strømmer ind i den præsynaptiske synapse, og derved vil vesiklerne blive diffunderet ud i synapsekløften, som aktiverer NA-kanalen. Hvor NA så vil strømme ind i musklen, og den vil derfor blive depolariseret. Og det vil så gøre, at musklen vil arbejde. Det næste, der så sker, det er, at aktionspotentialet, der nu er kommet ind i musklen, det vil køre igennem T-røret, som vi så tidligere, og derved vil det aktivere det sarkoplasmatiske reticulum som så gør, at den her CA-kanal vil åbne sig, og derfor vil CA nu strømme ud i cytoplasmaen. CA vil nu gå ind og binde sig til troponin, som sidder på aktin. Derefter vil tropomyosin slippe fra vores bindingssteder for myosin. Det ser vi her. Grunden til, at den gør det er på grund af den her troponin, som er et som er et protein her. Efter at den har bundet sig og har sluppet bindingsstederne til myosinhoderne, vil der nu være plads til en tværbrogdannelse, som kommer her. Det kræver så, at ATP går ind til myosinhoderne her, sætter sig på myosinhoderne. Når det er, at fosfat så bliver spaltet fra ATP, så strækker myosinhovedet sig her og her, hvorefter at den kommer til at binde sig til, troponin. Aktin. Når det så er, at fosfat bliver skudt ud fra hovedet her, så bliver
fosfaten skudt ud, og ATP'et det flytter sig også ud af cellen, så bøjer myosinhovedet sig, hvorefter at kontraktionen sker. Og herefter kræver det ATP igen, for at det er, at hovedet kan slippe sit bindingen her, og så kan reaktionen så ske igen. Kontraktionen sker i de her sarkomer, hvor det er, at de binder sig og trækker ind, og det bliver de så ved med at gøre, og det vil sige, at de bliver trukket helt sammen her. Altså I-båndene begge to bliver trukket så langt ind til H-bånd, som de kan. Og det var så det hele. Ja.